Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Hej alle sammen. Mine to ord er 1. december og nissepige, og her får I første afsnit af julekalenderen. Det var den 1. december. Langt inde i skoven, i en lille hytte, der boede en nissepige sammen med 5 små nissedværge. Den ene nissedværge var rigtig, rigtig irriterende. Han havde en kæde om halsen, hængende 2 store, tunge juleklokker for noget, som altid larmede, fordi han aldrig nogensinde sad stille. Det irriterede nissepigen så meget, at hun altid sendte ham ud efter nissebær. Når han endelig kom hjem med nissebær, så havde han gjort en god gerning, for så kunne nissepigen lave nissesuppe og nissegrød til alle nisse, eller til de 5 nissedværge. Problemet var bare, at der var så meget krudt i numsen på den her nissedværg, at han også om aftenen, når de andre skulle sove, når nissepigen og de andre 4 nissedværge skulle sove, blev han sendt ud i skoven for at rende rundt og høre sin musik. For han var rigtig glad for musik, og det kunne ikke få nok. Det var så min del af 1. december.